Jeg har jo skrevet 6 romaner med Dicte Svendsen som hovedperson. Og hun er journalist og huserer i Aarhus. Og Dicte har en søn, som hun har bortadopteret, da hun var 16. Og han har ikke haft et nemt liv. Han har været på et meget grumt børnehjem, opvokset der, og så har han siddet i fængsel for manddrab. Og det er så ham, der er blevet hovedpersonen i de seneste 2 bøger, Tre hundes nat og nu De døde sjæles nat. Vi har jo også taget Saxo Publish med på vores stand i år, som er den her selvudgivelses platform, der gør, at alle kan udgive alt slags indhold. Hvad synes du om den tendens, at alle nu lige pludselig kan udgive alt? Jamen, jeg synes, det har været interessant at se, sådan som Grete Lise har gjort det med sin udgivelse. Hun har valgt at udgive sine erindringer hos jer. Ikke? Det passer jo meget godt ind i den tid, vi lever i, at tryk på en knap, så har du udgivet en bog.